Hej og velkommen til nyhederne. Jeg håber, jeg har sådan en god dag. Jeg skal lige ind på Musimon, så hvis I kan se det. Sejt, ikke? Det var så ikke mig. Hvem gjorde det? Er det jer, der gør det? Nå, det er bare mig. Eller er det? Eller jer? Ja. Det er altså ikke mig. Min mobil har ikke den ringetone. Okay, det var nyhederne for i dag. Hej hej! Sig farvel, fugle. Hvor er den? Hvor siger den ikke noget? Okay, der er kommet. Ha' det godt!